Öyle diyorlar onun için deli ya. Şey yap. Makine var la yapar. Önünde kimse var mı? Yo, o kadar uyuduktan sonra ayakta uyumana şaşırdım. Ja, jeg prøver på det. Det tyder på mig. Hvor er de henne, de små tuttelurer? Der var den ene. Ej, så blev hun væk igen. Hvor er de henne? Ej, hvad er det her? Hvad er det? Hvad er det, din fod? Hvor er det sådan? Åh, Asja, pas på. Der var Asja! Der var Alice! Okay, damn. Lazın adına iPad bozulduktan sonra oynayan olsun. Er det bevidst, I åbner den her dør? Ja, jeg tror ikke, jeg finder billet. Vi skal i bad. Skal I i bad? Ja. Okay. Vi skal i bad, Abel. Alice, hvad laver du? Jeg fejrer alt det, der ulækkert tilbage. Fejrer du alt det, der er ulækkert tilbage? Og hvorhen? Jeg fejrer det over helt langt væk til. Helt langt væk til? Ja, og så går jeg helt ind i skoven, hvor det er mørkt. Går du helt ind i skoven, hvor det er mørkt? Ja. Tør du godt det? Ja. Okay. Det tør godt. Okay, hvor du sej. Og så lige pludselig, så bliver jeg til et ædelmonster. Et ædelmonster? Inde i skoven? Okay. Skal vi gå ind i skoven? Nej, det gider du ikke, okay. Det er bare synd. Det er bare synd. Hej, skat. Hej. Der er nogen, der har tabt sin negl. Hvem har tabt sin negl? Vent, det skulle da mig. Singe for dig. Ej, jeg har tabt min negl. Og så siger du det, når jeg tager den nej. Jeg vidste ikke, Ya efendim Naili paramcıyım şu an. Allah rızası için. Nej. Den må du ikke tage fat i. Du skal hvad? Derfor skulle du vende hjem nummer. Kom her fra hinanden. Jeg skal ud og tjekke til venstre. Jeg kommer med. Og det Så går det. Oradan ayrılmaz artık. İlerinde 30 saniye gitmiyor ki ondan sonra atın. Sana sensiz yapamam gitmedim. Der skal meget i den. Kissy face, that seems for real. Red hearts, that's what I'm on. Come give me something I can feel. Don't you want me like a don't you see? All you gotta do is just meet me. 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Just meet me. Öyle bir söz vermiştin bir zamanlar söyle. Jeg spiser en skrig. Hej til kameraet, I to. Hvor venter han? Skal jeg vende mig om?
Vanni. Du vil lige kysse min arm. Og så den her. Skal jeg prøve nu? Wow! Du får tung igen. Du blev alt for stor af det. Du kunne være for superkraft. Jeg blev stor. Hvad vil du gerne blive, når du bliver stor? Ej, nu kan jeg ikke. Vil du gerne være frisør? Ja, du vil gerne være frisør. Ej, det hvad vil du gerne blive, når du bliver stor? Jeg vil blive en politi. En politimand. Og jagte alle banditterne. Ja. Så skal de her ting i hvert fald ikke være. Oh no. Få sat den der på. Hvordan? Hvis verdens fuldtjek går ned, så står du selvfølgelig med det. Ja. Har du alarm på at rette assisteringsmuligheder? Filmer du ud? Ja, jeg kysser. 1, 2, 3, nu. Vi sjovt, hvis ikke. Hvordan kan du få det herovre? Ja, fordi Ben hiç böyle yapmadım. Kamera var aha. Da analı kızlı mı? Kim bu? Karşındaki. Aferin hala. Ay ya nay. Yes, Yemin ederim benden iyi fena şey. Hadi Bediş. Yes. Aferin mi? Yok boş geldi. Doldur. Evet. Onlar de har erfaring, mand. Hop du god. Kız kapısını. Hala tencereye yemek koyuyorsun. Tencereye. Aferin. Yok boş geliyor kuzum. Al. Yavaş. Bak hadi birine sen bu. Seni yedim. Hadi. Naz boş geliyor. Aferin kız. Nay boş. Doldur. Hadi hızlı. Hadi koş. Nej, vent. Hvor er min skål? Sæt det fuld af mine. Damer. Den står sådan her, så de 80. Pilav hep küçük kaşıklar. 7, 8, 9, 10, 11. Sayma. Efter 11 skal du køre. Okay. 2, 3, nu! Sådan der. Aferin. Tam sen den er tam. Yes. Ja tak. Ja. Dog har det hele. Hvordan du kommer fjern med døren? Det kan hun godt forstå. Jeg så også lige snakke om. Så gør jeg måske sådan der lidt videre solnedgang. Her. En boks. Et hus. Sommerhus. Vindue. Bord. Du fryser. Det er sådan en Google. Hvad hedder det? Hvad hedder det der brænder? Husstue. Du banker isolering. Yes. Syg. Isolering. Duydu. Sommerhus. Lejlighed. Bygning. Ur. Big Ben. Charlie. Måske. Kirke. Kirkesang, ur, kirke. Kirkeklokke. Regnbuer. Ja. Tandpine, medicin. Det er træ. Vandhane. Cheshme. Vandpyt. Afkalkning. Kalk. Jeg har brugt det. En paryk. Er det en sanger? Kasket. Mand med kasket. En Hjelm. Ingeniør. Ja. Yes. Det var tæt på. 7 sekunder. Er det en cykel? Græsstrå maskine. Hjul. Løbecykeldæk? En hjul, der ruller rundt. Hvad er det? Ja, for jeg ved, hvad fælge er, men jeg ved, hvad alu er. Ja, tag mig. Alufælge. Hvorfor ved du, hvad alu fælge? Jeg er gift med mig. Det ved jeg. Det var også ham, der kom med ideen. Så, det var alt for Sommerhus 2024. Vi ses næste år i 2025. Og jeg håber, I kunne lide de her vlogs. Så ja, bye bye. See you all next year.